Det er simpelthen så en god film, men den er kedelig. Jeg har set den 1000 gange. Og jeg har en idé. Jeg finder en anden film at se. Det er meget sjovt, den gamle kedelige. FB er her åben. Du er for sej. Film. Hej, hvad er købende? Det er så kedeligt. Okay, nu ser jeg gyserfilm. Se, det er sjovt. Med ægte blod. Og overhovedet Magdalene Paulette. Som jeg selv, da jeg var lille. Så var gyserfilm. Nå, men det er fortiden nu, og det er ligesom for kedeligt. Det er det nye. Jeg vil synge. Jeg har en koncert. Det er noget, man gør om hverdagen. Men det er jo færdigt, så bare en til. Jeg har en idé, men jeg synger. Kender det? Den er god. Kender det? Stierne er gået. Dash! Kender det? Der er ingenting du ved. Kender det? Du surfer eller alt. Men min ven, der er noget jeg aldrig har talt. Det er du. Betyder noget for mig, nej. Alt det, du gør mig. Du er ligesom vandet som 1000 stjerner på en gang. Lige meget hvilket held, det må altid være mit hjerte. Og jeg ved, min ven, du er bare en ting for mig. Kom så! Jeg synger for hele verden. Det er en god idé. Er I klar? Hele verden. Godt. Du er ligesom vandet, så 1000 stjerner på en gang. Lige meget hvilket held, vil altid være mit hjerte. Og jeg ved, min ven, du er bare en sten for mig. Der er ingen som dig. Du er bare sej! Du er en god sanger! Ej, der er pige, der står blå på mig. Men hvorfor er det en dårlig ting? Hun hørte mig jo synge. Du er blevet med ret. Jeg har tilkaldt en pige. Det er ikke godt. Jeg har det. Jeg ved, hvad jeg skal. Jeg synger, mens jeg trækker. Det er noget af det bedste. Jeg glemte min mikrofon. Nej. Jeg gør det bare uden pyt med det. I love cola. I love cola. Cola is the best, yeah. Jeg drikker nu cola hver eneste dag. Og aldrig smider den ud. Så hvis der er nogen, der kigger på mig, så ser de på mig. Sådan, Paula!
det er min far. Og det er min store bror. Og det er mig. Ej, fuck, Mark sidder og styrer en bil. Og det er Baba Gul! Ej, fuck. Mark sad bare og styrede en bil. Og så sad han stå og bare glød på mig, mens jeg har stålbriller på. Fuck, det må være pinligt. Yeah! Jeg sad med mikrofonen sådan her. Og bare så. Okay, jeg finder videre. Og det er mig, der holder denne her finger